Så lever vi her. Så laver vi nemlig fra Nyborg. Bare begynd at gå ind. I Kasper, han skal lave en gyngebaglænder. Nu går vi over. Det er bare lidt golft her. Vi er på vej op skole. Ja. Kom nu. Har du sat den i gang? Ja. Gør så. Vi er ikke så gode. Det er begyndelsen. Jeg kaster, okay? Jo. Ja, er du klar? Er du klar? Ja. Hold kæft, mand. Er den? Fuck nu. Fuck, mand. Fuck, sygt. Det er dårligt på den. Ja, ses. Kan I ikke så godt. Den landte lige der. Nu kan jeg ikke se det på grund af det. Min skærm den blev lidt sand til. Ses.